Hej folkens, og i dag der skal vi lave lidt GTA 5, som I kan se. Jeg får lige mit kamera til at stå ordentligt. Sådan der, fuck det. Ja, man kan ikke se det helt på skærmen, fordi at det bliver ikke så godt, så ja, vi skal bare spille det. Og som I kan se, jeg har været Trevor. Ikke ligesom sidste gang, eller jeg har aldrig prøvet at optage det. Så det bliver spændende at lægge det op på kanalen og se, hvordan det bliver. Men fuck, har lavet jord herinde. Okay, ret ulækkert. Det går bare jord i hele mit hus. Ja, lad os gå ud. Vi skal bare ud og hente vores bil. Ja. Okay. Skal det blande videoer på min kanal? Fordi det bliver spændende. Så, oh my god. Hvad? Oh my god. Der ligger mega fede biler herovre. Nu tror jeg lige, vi er jo sjældent. Den er pæn. Prøv at se den. Fucking awesome. Den er awesome. Okay. Vi kan bare stille bilen og sætte den op på den anden side. Det var ikke mig. Jeg tror, vi tager den her. Så skal vi lige have så fede dudes. Ja, okay. Bro. Hvad skete der lige der? Ja, okay. Sindssygt. Ja, bare roligt. Jeg skal nok komme. Når jeg er dræbt. Det var godt nok sjovt. Du kan bare... Jeg er bagforstille. Sådan er jeg. Jeg er den gode fader. Ja, som I kan se, jeg har købt nogle, så bu. Ja, jeg har allerede købt nogle tatoveringer. Den kunne jeg ret federe på, så så det ret mere okay. Læg. Har du nogen der? Har du nogen der? Oh my god, du er tykke ben. Trevor, det var tykke ben. Ja, trusser. Jeg skal have sådan lidt der. Jeg skal have sådan lidt over. Ha, den passede der. Ja, den passer lige. Det er Space Ranger. Sådan der. Lad os komme ud af butikken. Ham der. Jeg hader ham. Han er grim. Han er totalt så mygge sej. Han er totalt sej, ikke? Ja, det er du ret i. Men der ligger en video af den dagen. Jeg tog op på livestream. Men jeg håber, at det bliver en livestream, men det vil jeg ikke. Jeg tror, det bliver en livestream. Nej, det bliver ikke en livestream. Det var ikke livestream i den her kanal. Det kommer an på. Først når jeg har fået udvidet den lidt, fordi som I kan se, har jeg ikke fået noget på den her kanal, så det var ærgerligt. Meget ærgerligt. Ærgerligt. Ja, lad os gå ind og dræbe ham der. Han kan sikkert give sådan en penge. Give me my boy. Okay, hvad er der så dernede? Bravo. Okay.
Nej, Trevor. Ej, hvor du dum, Trevor. Du går oven på vandet, og så bagefter hopper du ned i det. Eller, du gik på broen, og så... What? Okay, what the fuck? Hvad skete der lige der? Okay. Vi får altså det, men vi vil bare. Jeg sætter start på. Og jeg tror, det bliver alt for den her video. Ses i næste video. Hej hej.